Spark blev en af Danmarks mest solgte biler i 2010. Spark sikrer dig god benzinøkonomi, ESP, 6 airbags og 5 døre. Alt sammen for kun 85.900. Hele januar kan du få Spark 1,2 til 0% i rente. Ja, det var 0%. Hør mere om alle vores tilbud til åben hus i weekenden. Chevrolet, move forward.